Velkommen til FEAR, eller F-E-A-R-2, push-check, oink, ovne, en eller anden. I kan se det her. Men i hvert fald, velkommen til. Det er så toren. Jeg vil gerne lave etteren på et eller andet tidspunkt, bare ikke lige nu, fordi jeg synes simpelthen, den er sindssygt irriterende. Den er i hvert fald sværere end denne her, jeg tager på easy, så kan jeg genføre spillet hurtigere. Så bliver det ikke så svært, og det så dør jeg ikke så mange gange. Det er et dejligt spil. Den er ikke lige så gyseragtig som etteren var. Den er faktisk lidt kedelig, men den er faktisk rigtig godt og god. Jeg kan godt lide den. Det kan jeg sgu. Nu skal vi lige igennem med, hvem der lavede spillet, hvem der producerede den, og alle de der kedelige ting. Så jeg tager lige en sluk af min dejlige kolde mælk. Vildt. Kan I høre det? Dejlig mælk. Nu så har man en lille kage. Men nu til dig. Okay, slap dog lige lidt af. Nå, der er også for dig. Jeg bakker den længst ned i spillet der. Kvark, lad være med at byde hans snude af. Det er min lille hundevalp, som der. Og nu står de bare og råsnæver. Godt så. Nå, hvor er hun? Lad være med at gå. Jeg skal nok hjælpe dig. Nu skal jeg bare lige se, om tastaturen den er rigtig. Jeg synes, det er et dumt sted, du går ned der. Okay. Jump. Wow. Okay. Det er mystisk. Okay, det er endnu mere mystisk. Nå! Den har jeg glemt. Åh, fucking sjov. Ja, godt. Sjov, du ikke fortæller dem. Fucking sjov. Hvad er 4? Det er en dejlig spil. Det er dejligt. Hey. Jeg så lige en lille pige, sådan der gav mig en chok. Jeg synes, jeg kan fornemme, at den er meget, meget lav med, hvordan de snakker. 2 sekunder. Man. I could really go for an extra hot, no whip, white chocolate macchiato. Okay, godt nok. Det lyder dejligt. Bloodbath at Armacan headquarters. Like I said, don't know, don't care. She's a high-value target and we've been tasked to bring her in, so that's what we're gonna do. I want this by the book and fuck up free. Lighten up, Tom. She's a suit. What's she gonna do, send a nasty text message? She's not the problem. CENTCOM thinks Armacan's board of directors may be trying to cover their tracks, which could include making sure RSD keeps her mouth shut. Got it. Fox, you're with Stokes. Keegan, you're with me. Beckett, Red, Manny will drop you off in front of the building. We'll link up in the lock. Shit. Hvad for en rang har jeg? Og så skal jeg være sammen med kyllingen. Dejligt. This op is bullshit, man. What's so important about this chick that the cops can't pick her up? They'd just be glad they didn't divert us to Armacan HQ. The recon team they sent in got ripped to shreds. Dejligt. That situation is getting out of control. Godt, så går vi ud. Så skal jeg lige finde ud af det der med tastaturen, fordi der er det der slow motion ting. Okay, det var forkert det der. Okay, det er forkert det der. Hvordan slår man? Hvordan slår man? Det er godt nok. Undskyld. Nej, undskyld.
Jeg skal lige finde ud af, hvordan foregår det her. Jeg ved godt, jeg har været militæren i de sidste 5-6 år, men jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Der var det. Fuck. Got to move it. Weapon. Det er helt forkert. Move it. Okay. Men jeg skal lige finde den der, hvordan man sprint mellemrum. Det er dejligt. Okay, det er set, og så... Ja, godt. Der er lukket. Jeg satte den der, ikke? Det er irriterende, det der. Jeg skal lige finde ud af det her, fordi at... jeg skal finde ud af, hvordan man sigter. Det står selvfølgelig ikke. Og jeg er ikke god til engelsk i forvejen, så... Vi skal lige finde ud af, om hvad det er for en knap, man trykker på for... Sådan er det. Den der er godt. Så har jeg den bare sådan... Flashlight. Godt nok. Åben. Beckett was busy vandalizing shit. You've got trouble. Let's go. Okay, got nine. Back room clear. Our intel shows this is a private elevator to Aristide's penthouse, but it's been locked down. Hvorfor? I'll need a minute to override the system, unless you'd rather take the stairs. Fuck that. Somebody sure. I put like snack on radio, man. Probably took one to the aorta. The aorta. Artery. Dude, making fun of him for his knowledge is a sign of insecurity. Ja. Og det der, de dropper jeg, så de gider jeg simpelthen ikke. Agreed. Fox, secure the lobby. Red, take the stairwell. Rest of you, you're with me. The stairs? What the fuck, Top? It's like a thousand fucking stories. Shit da. Oh shit, hvad sker der? What is it? Nej! Dum dig. He's bleeding. Damn. I'll stabilize it. Stokes, Beckett. Hvad fanden skal med min tastatur? Body armor stopped. Most of the rounds stopped. One got. Ja, han er død. How bad? Not good. Jamen, så gør vi det. Vi går op og nakker de onde, onde fjender. Tak. Hell of a view, huh? All right, Beckett, it's just the two of us. Stay sharp. I'm counting on you. Hey, oh, fuck, they're locked up. Contact. Okay. Ja, det tror jeg synes. Det er hende, som lægger stemmen til Left 4 Dead. Hey. Alala. Nå, så du tager ikke med?
Oh shit, hvordan løber man? Hvordan løber man? Okay, jeg stopper her. Jeg gider ikke løbe. Så fat det. Okay. Okay, der er ikke nogen her. Oh fuck, hvad sker der? Okay. Åh, dejlig bog. Så irriterende det her. Kender ikke denne system, når man skyder. Sådan der. Er du flad? Nogen der vil have fars pistol? Det vil du. T-back, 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 T-back. En langsom en, men. Sådan der. Kan vi gå igennem her? Ja, flot. Der er ikke en skid her. Du kan lige smide en base for en million. Eller to. Sådan. Tre. Top, a minute up the stairs. All clear. About damn time. Try to catch up to Stokes and Beck. Will do. I'm on my way up. Okay. Det er din snige en. Yeah. Åh, det var godt det der. Hov, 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 hov. Læg dig ned og dø. Det ville være dejligt. Dø! Hej kvark. Hvad er det med dig? Nå, nu skal jeg lige huske, at jeg også optager. Undskyld. Jamen det er fordi, han står der og er rigtig sød og nuttet, og så kan man næsten ikke stå for det. Han er hundevalp, så han står nok og siger, jeg skal tisse. Ja, ja, jeg sidder lige og laver gameplay, ikke? Snak til mine fans. Dem, som gerne vil se mine videoer. Jamen, jeg skal tisse. Hvor kæft. Dum hund. Det er selvfølgelig et tavl, så nu kunne jeg aldrig finde på at sige til ham. Okay. Spagpisser, mand. Hey, hey, hey. Tak. Fluff. Fluff, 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 fluff. Skønt. Okay, hvor er... Godt. Ja, flot. Hvad nu? Ej, de løg. Skal vi så ikke gå igennem her? Nå ja, okay. Ja, ja, så gør vi det. Flot og mørkt. Nej, en pool! Hvad fanden var det? Okay. Oh, fuck! Jeg vil ikke i vandet. Nej! Goddammit, jeg vil op. Hvad?
out of your bedroom. There's a hidden door. Et. Hvor er vi? Ej. Okay, jeg tør ikke gå. Det kommer en eller anden skræmmende. Nej. Jeg vil lige se, om der er en eller anden spændende. Det er der. Shit. Fuck, man. Det har jeg ikke lige set, hun stod der. Fuck, hvor skræmmende, man. Der er pistol. Det er simpelthen ikke de der, de er simpelthen så kedelige. Ja, jeg står lige og læser. Gider du? Ah, checking out. Ja, checking out. Ja, check, check. Check, check. Fuck dig. Nå, tak fordi I så med. Vi fortsætter igen lige om lidt.